Foda-se. Tipo, agora que ele pega a mulher. Ah, pede, cara. Aqui, ó, tô tremendo, fica calma. Verdens største fodboldkop for børn. 30.000 spillere fra 50 lande. Fodboldfeber. Da Fred lå i sin mors mave, har hans far drømt om, at han skulle blive en professionel fodboldstjerne. De to har spillet fodbold sammen, siden Fred lærte at gå. Fred spiller nu for et af de bedste hold i Brasilien. Drømmen er at score masser af mål til Norway Cup. Hvordan kommer du til at være der for Norway Cup? Hvorfor er jeg lidt nervøs? Er nervøs? Hvorfor er du nervøs? Ah, det skal gå for dig. Beleza, filho. Freds hold er på plads i Norge og spiller deres første kamp. Men Fred er nødt til at starte på bænken. Træneren skifter ud. Bruno, Mira og Samuel. Men Fred kommer ikke ind. De vinder kampen, og Fred har ikke fået lov at spille i et eneste minut. Men efter kampen, der opdager han, at der er en anden ting til turneringen, han er interesseret i. Måske det eneste, han er vildere med end fodbold. Piger. Trænerne giver ham lidt starthjælp. Fred, du må jo være i midten. Oh ja. Jo. Fred er generet. Han taler ikke det samme sprog som pigerne. Heldigvis, så er der nogen på holdet, der får tingene til at ske. Næste dag spiller de en ny kamp. Og Fred sidder stadig på bænken. Nu er der kun én ting at gøre. Hvor går det? Hvem du gør? Você está namorando? Tem que ir. Tô com vergonha. De bicho de rosa. Sendo filmado. Lega de rosa. Famoso. Fred er nervøs, og det hjælper lidt, at de andre presser ham. Hvad er det? É, você acha, tá achando que é filho da mulher? Mano, se ela ficar rindo na minha cara, eu vou lá. Aqui, ó, tô tremendo, com calma. Não. Como é que eu pergunto se ela pode tirar uma foto? Quer? Já falou, que bom. Then he need to take a picture with you. Can he? Can? Claro que pode. Caralho, cara. Can we? Pode ser. Tá bom. Pode chamar? Não, não, não. Pode. Og når man taler samme sprog, så går samtalen også lettere. Ej, kan du søge det derinde? Ja. Jeg siger ikke, hvad du siger, du får til fredag. Mande, mande, bare fredag. Obrigado, ciao. Hej, hvis du har lyst til at se mere om, hvordan det var at være på Nordic Cup, så kan du klikke på flere episoder her. Vi ses.